hej folkens. Filmer står. Det ved jeg. Okay. Så sig hej folkens. Hej alle sammen. Ja, hej. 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 Nej, de kan ikke se dig. Det rimede. Hvad er det vildt. Nå, vi skal så spille... Lad være med det der stund, det er ulækkert. Seriøst, har vi ikke Happy Wheels? Nå, så downloader vi lige Happy Wheels. Imens de sidder og ser på. Jeg tror, du ser på videoer. Nej, jeg ser på Happy Wheels. Godt. Hvorfor tror du det? Altså, der står airshow der. Nå, det er det, der gør, at vi optager. Det er airshow. Vi kan også spille no-scope Flappy Bird. Ja, vi spiller no-scope Flappy Bird. Så I ved det, så kan man finde den på App Store gratis. Hvis man går ind i Hitlist Store, og så finder man gratis. Så er den der. Vi skiftes lidt til spil, så skruer vi lige lidt helt op for lyden. Get wrecked. Shit, starter den lige med at sige. Vi har en rigtig fine briller på. Det går hurtigt. Sådan. I skal lige vide, at det er os, der sætter alle special effekterne ud. Ja, vi optager headshot. Ja. Så når I ser brillerne og sådan noget, og alt det der, så er det os, der sætter det ind. Gider lige godt, vi er ved at lave video. Så. Skal vi sige dit navn i videoen også? Ja, det skal vi gøre 2 gange. Din du står. Din du står. 17. Og så fortsætter vi. Syller 17. Hvorfor? Fordi 17. Nej! Jeg slog ind! Nej! Nej! Bare lad os 17, ikke også? Syller, er det din? Okay, lad os komme i gang igen. Hvad er det, du planer på hånden? Ja, jeg har over 17 lige nu. Hvad? Vil du prøve? Okay, nu kommer der en, der ikke vil snakke, der prøver. Get wrecked. Han hedder... Må vi sige, hvad du hedder? Sådan! Hvad laver du, Oliver? Vi sidder altså lige og laver video. Du dør! Du dør! Nej. Okay. Get wrecked. Ja, det blev lige til en opper. Så lige det der, det var bare quick. Jeg prøver igen. Wow! Ja, vi sidder lige og laver video, Lukas. Nej, Gustav. Ja, wow! Trollface! Wow, jeg er syg til det her. Hvor sygt! Skal vi så? Værsgo. Smoke weed every day. Ammer! Hvor skal jeg ikke til sin møg? Jeg er en lille skide dum fugl. Jeg er ikke god til Flappy Bird. Hvor sygt! Martin! Det er Martin!
og så prøver vi lige igen. Okay, man kan ikke dø deroppe. Det kunne man i den gamle. Se, der kom... Illuminati! jeg siger, jeg er dum, hva'? Siger du, jeg er dum, hva'? Dumt spil. Det var Illuminatis skyld. Illuminati! Kan man godt komme over? Jeg tror, der er en boks, man kommer over. What? Points! Gå ned, når der... Wow! So easy. What? Det var meget nemt, det der. Bare vi fik point for det. Det er koldt på fingrene der. Hashtag good friend. Spider-Man XD! Hvis I godt lide... Hvis I godt kan lide de special effects, vi satte ind, så download spillet. Ja, det kun også Det her bliver desværre den sidste video, I ser for Flappy Bird med swag-briller. Gør det. Ja. Kan du ikke se Spider-Man? Jo. Okay, nu tager vi lige den sidste gang. Og den her gang mener vi det? Ja, der får vi 100. Se, der kom Pushkan. Nej, jeg hader Putin. Nej, Putin. Putin, du er dum og grim og fed troll, baby. Nej, det må man ikke sige om andre mennesker. Jeg må kun sige smoke weed every day. Every day. Ja, wow. Ja, jeg optager. Vi får den her mange gange. Den her. Ja, jeg optager. Ja. Vi har startet på 100. Det er helt vildt. Bare vi kan få smoke weed. Smoke weed. Smoke weed. Det kom på grund af Illuminati. Det er der er flere trekanter deroppe. I kan se det blad der. Det er fyldt med trekanter. Koster Sylle. Vi er der snart. De kunne ligesom også høre det. Han hjælper mig til at overleve. Vi ses alle sammen. Det her er meget sørgelig død for Flappy Birds. Jeg er så blevet til at... Wow, det tog lang tid, den her video her. Den er ikke færdig endnu, men skal vi sige farvel? Farvel. Mange tak. Farvel. Sig farvel, Storm. Farvel.